er meget populær. Det er faktisk sådan, så folk de brokker sig. Jeg hedder Karin Laursen og er daglig leder af Røde Kors Caféen i Vordingborg. Og jeg hedder Susanne Overhøj og er frivillig startet sidste år. Fordi vi er nogle søde damer. Derfor. Ja, det er jo meget, hvad skal man sige? Vi har også det er jo næsten ligesom at være hjemme, ikke? Jamen, det er også, det. Altså, de kommer, ja. Hej, og hvordan går det med dig? Og, ja. Når du sidder og strikker, hvad laver du? Og, hvor hun hen? Når hun er syg? Ja, og det er ligesom, ja, de følger meget med i, om du er der. Ligesom, ja, præcis. Jeg tror meget på det sociale samvær. Ja. Det er hyggeligt, og det er jo mange, billigt. Især mange tyskere. Der kommer mange tyskere ind. Ja. Så, og de kan godt lide vores frikadeller og kartoffelsalat. Det kan de. Ja. Er det ikke fra 1. maj? 1. maj. Så får vi hjemmelavet kartoffelsalat, og den er meget populær. Det er faktisk sådan, så folk de brokker sig, når vi stopper med det. Det er også rart. 1. oktober efterårsferien. Så ved vi jo det godt, det vi har lavet. Og vi laver nogle gode kager. Der er kage og kaffe. Der er altid kaffe på kanden hos os. Så. Og har man noget vi snakker om, altså vi er da også gode til at tale sammen. Og, det er vi da. Og vi driller også hinanden. Det er så meget. Det skal man. Vi vil gerne have nogle flere frivillige. I hjertelig velkommen.